Fortæl lidt af Hackbot. Nu ser vi, hvordan det går. Prøv her. Den skal op og hænge, og så rundt om halsen, pelsen af, benene af. Flow til. Den kigger mig i øjnene. Så vi kan få pelsen af, uden at den går i stykker. Jeg husker, den er meget sort. Thank you.
god hue, jo. Det sidder stadigvæk på lungerne. Skal man rive benene væk eller hvad? Så var vi det. Vi lavede noget sjov med naboen med den der.